også selv personligt også været glad for, at der både er, du ved, alt fra strategi til finans til marketing, altså i virkeligheden alt det, som man skal kunne som en executive, altså at kunne bestride, hvis ikke på detaljniveau, men så i hvert fald på sådan overordnet strategisk niveau, og det synes jeg har appelleret så enormt meget til mig, at der er, kan man sige, den her, kan man sige, strategiske vinkel omkring virksomheder og virksomhedsledelse i indbygget studie.